Vi bruger en stor del af vores liv på vores arbejde, men en del af os bliver syge af det. Mange jobs har man ikke mulighed for at lytte til sin krop og gøre det, man egentlig har behov for at opretholde sin sundhed. Men hvad kan vi selv og ikke mindst vores arbejdsgivere gøre for at sørge for, at både krop og sind kan følge med? Og hvad kan man gøre for, at det både er sjovt og meningsfuldt at gå på arbejde? I aften undersøger vi, hvordan man skaber sig et sundt arbejdsliv. Rent fysisk er det, at jeg får lov at bevæge mig hver dag, lege sammen med børnene, være ude og løbe. Det er, hvis man ikke bliver nedslidt. Sundt arbejdsliv er også, at man har nogle gode kollegaer og et godt samarbejde. For at inspirere laver vi over de næste 2 uger en konkurrence. Vi vil kåre Danmarks sundeste arbejdsliv, og vi har fået rigtig mange fine tilmeldinger. Men jeg er helt sikker på, at det er en af mine kandidater, der kommer til at vinde, så jeg har faktisk købt trøstepræmier til de 2 andre dommere. Her i hjertet af København på Arbejdermuseet skal vi finde ud af, hvem der skal være vinder i konkurrencen Danmarks sundeste arbejdsliv. Og til at få hjælp til det, der har vi fundet nogle rigtig gode eksperter, nogen der ved en masse om, hvad er et sundt arbejdsliv. Den første dommer er Regitze Sigård. Hun arbejder som sundhedskonsulent. Jeg synes, det der gør det rigtig spændende, det er, at vi har et arbejdsliv, der lige nu kan føles lidt presset. Vi skal bruge længere tid på vores arbejde. Samtidig har vi jo også alle de muligheder, forandringerne bringer os. Den næste dommer er Marie Birk Jørgensen. Hun er seniorforsker på det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø. Der er i virkeligheden rigtig meget fokus på, hvad vi vil gøre med vores livsstil i vores fritid. Men arbejdslivet er jo en tredjedel af vores tid, så der skal vi selvfølgelig vide, hvad vi gør med os selv. Den sidste af de 3 dommere er Ebbe Lavendt. Han er uddannet erhvervspsykolog og driver sin egen praksis. Det, der står på spil, det er både ens helbred og ens livskvalitet. Altså, hvis man har et usundt arbejdsliv, så vil det spille ind over ens privatliv, gå ud over ens privatliv. Så dem, der lever rigtig usundt på arbejde, vil risikere simpelthen at leve et kortere liv og et dårligere liv, altså have lavere livskvalitet. Velkommen til jer, vores 3 dommere. Vi har sat dommerne i stævne her i Arbejdermuseets festsal. Her skal de vurdere et felt på 75 deltagere, som har meldt sig til konkurrencen. Og her ligger de så. Ja, og når jeg kigger ned over alle de her glade ansigter, så tænker jeg jo, der er jo alt fra direktøren til du har fat i. Ja, der er en lastbilchauffør der. Lastbilchaufføren, vi har en skadedyrsbekæmper herovre. Det er jo et meget, meget bredt felt. Dommerne har på forhånd forberedt sig ved at læse en motiveret ansøgning fra hver af kandidaterne. Hvad siger I til det tilfældet? Jeg synes, det er så spændende, at vi har fået alle mulige forskellige hjørner af det at gå på arbejde med ind i den her pulje. Det er jo rundt i landet, det er offentligt, det er private, det er store, det er små, det er gamle, det er unge og alle mulige forskellige funktioner. Det er fra lederen til den almindelige ansatte. Yes. Ja. Jeg vil lade at sige, at man skal gå glad i seng, og sige, at man skal gå glad på arbejde, så smil til verden, så smiler den tilbage, så det der er det væk til mit arbejde. Trivselen er helt i top, og vi har det rigtig godt socialt sammen. Kandidaterne har i deres ansøgning skulle begrunde, hvorfor netop de har det sundeste arbejdsliv i Danmark. At jeg er glad, og jeg trives på arbejde. Men der er ikke nogen tvivl om, at alle de kandidater har meldt sig her, de har et sundt arbejdsliv, og det mener de jo selv, og det er en meget grundlæggende sten til at virkelig have et godt arbejdsliv. Har du meldt dig egentlig? Jeg har ikke fået meldt mig. Jeg havde for travlt. Jeg havde også for travlt, jeg nåede det ikke. Men hvad er et sundt arbejdsliv? Det har vi spurgt en række danskere om. Et sundt arbejdsliv, det er jo også at holde sin krop nogenlunde. Det ved jeg godt, det har jeg så lige sprunget over, ikke? Men, Vi lægger meget vægt på, at man godt må være menneskelig. Jeg må godt rende rundt og synge, mens jeg får arbejde. Jeg må godt rende rundt og danse lidt, eller et eller andet den stil. Og det er sindssygt vigtigt for mig. Og det handler ikke kun om penge. Man skal kunne godt leve, hvad man laver. Et sundt arbejdsliv kan altså være mange forskellige ting, afhængig af, hvem man spørger. Men hvad er det helt konkret, dommerne især lægger vægt på, når de kigger på deltagerfeltet?
For seniorforsker Marie Birk Jørgensen bliver fokus på det fysiske arbejdsliv. Og det er for eksempel rammerne, altså hvor meget arbejde man har, hvor mange arbejdsopgaver, om man har mulighed for at have indflydelse på det, om man har mange tunge arbejdsopgaver, som for eksempel kræver, at man bruger sin krop rigtig meget, om man har mulighed for at have indflydelse på, hvornår man holder pauser. Så det der med arbejdspladsens rammer er helt afgørende for, om man selv har mulighed for at bygge sundhed ovenpå. Så lige til at starte med... For erhvervspsykolog Ebbe Lavendt kommer det især til at handle om kandidaternes psykiske arbejdsliv. Essensen er, at man kan gøre rigtig, rigtig meget selv. Selvfølgelig er der nogle rammer osv., men man kan selv via positive følelser, via engagement, via gode relationer, via mening og ved at få noget forhold osv., så kan man faktisk skabe rigtig meget trivsel. Og den sidste af de tre dommere, Regitze Sigård, vil især holde øje med det sociale arbejdsmiljø. Så jeg kigger ind i, hvad kan man gøre som medarbejder, men lige så høj grad. Hvordan smitter det af på mine kollegaer? Gør jeg noget for mine kollegaer? Og ikke mindst, giver vores ledere muligheder rent faktisk for, at vi får et godt og sundt arbejdsliv. Så vi har selv indflydelse på, hvordan vi oplever og gebærder os på vores arbejdsplads, men det fundament, arbejdsgiverne laver, det er også vigtigt, kan jeg mærke på jer. Vi har rammen for, hvad er det, der kan lade sig gøre hos os? Altså, det nytter jo ikke noget, at man selv arbejder med sin egen stresstærsler, hvis man bliver pålagt en masse arbejde fra ens omgang. Man skulle have 36 ringbind, den klarer du lige til i morgen. Ja, præcis. Sådan arbejdsliv for mig, det er, at jeg glæder mig til at køre ind hver dag, og glæder mig til at møde mine kollegaer og gå i gang med dagen. Det er at lave noget, man synes, der er sjovt. Det er, at man har nogle gode kollegaer, og man er glad for at gå på arbejde. Og så ikke at få ondt i ryggen om aftenen. Jeg ved jo, I har været på et kæmpe stort arbejde med sådan rigtig grundigt at læse alle de her historier, der er kommet ind til os. Ja, og nu får I så den rigtig svære opgave. I må hver især vælge to personer ud her på bordet. Dommerne vælger nu deres favoritter. Senere vil de selv komme til at møde kandidaterne. Mm. Ja, jeg har valgt ham her, Kleinsmeden. Kleinsmeden? Ja. Jesper Wilhelmsen er 48 år gammel. Han har arbejdet i 25 år som kleinsmed hos industrivirksomheden Jeros i Ringe tæt på Odense. Et sundt arbejdsliv for mig er, at man har det godt i hverdagen på sit arbejde, passer på sig selv, passer på sine kollegaer. Er I med? Ja. Jesper fremhæver blandt andet i sin ansøgning, at arbejdspladsen har fået indført massage og elastikøvelser i arbejdstiden. Håndværksfag er jo ikke sådan noget, man sådan lige går til, uden nødvendigvis at få lidt ondt i kroppen. Men Jesper her, han lader til at have godt fat om arbejdsmiljøet. Yes. Det synes jeg er et rigtig godt valg. Jeg har valgt hende her, Gitte. Gitte Petersen er 32 år gammel. Hun arbejder som manager på Hotel Ydes og Hotel Domir i centrum af Odense. Jeg går glad på arbejde hver evig eneste dag, og jeg går glad hjem fra arbejde hver dag. Og jeg synes et eller andet sted i min optik, det vigtigste det må være, at du er glad for det, du laver. I sin ansøgning lægger Gitte vægt på, at hun som leder forsøger at få de ansatte til at snakke meget åbent om stress for at forebygge problemet bedst muligt. Og den måde, hun beskriver, hvordan de hjælpes ad i de svære perioder, synes jeg er forbilledligt. Fordi det er faktisk et rigtig godt eksempel på, at vi jo ikke kan stå alene på vores arbejdsplads. Vi har jo brug for hinanden. Hold da op, hun stråler og shiner og har bare en ledelse, der bakker op. Det kan jeg godt fortælle jer. Jeg har valgt Morten. Morten Bollerup er 43 år gammel. Han arbejder som anlægsmedarbejder i Frederikshavn Kommune. Jeg går og laver noget fysisk ting og holder mig i gang dagligt. Og det mener jeg, det er sundt, at man ikke bare sidder stille en hel dag. Morten er ifølge sin ansøgning blevet ekstra glad for sit arbejdsliv efter en længere sygemelding. Morten har tidligere været syg og kommet tilbage, og på grund af det, så kan han nu se tingene i et nyt lys. Altså, han er taknemmelig, værdsætter livet og hvad kan man sige, gerne vil gøre noget godt for andre og har en sundhedsfremmende adfærd, som også er til gavn for andre. Anlægsmedarbejderen, som har nogle rigtig gode holdninger til sit arbejde.
Så indtil videre er der ikke nogen overlap? Er der ikke overlap? Jo, der er faktisk et overlap, for jeg har også valgt Gitte. Er det rigtigt? Ja. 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 Og jeg har faktisk også valgt Jesper. Arbejdermuseet vidner om et arbejdsliv, der har ændret sig markant de seneste generationer. Fra dengang, hvor arbejdet foregik ved håndkraft, til i dag, hvor der er hjælpemidler til meget manuelt arbejde, og hvor mange af os tilbringer det meste af dagen foran en computer. Så skiftet fra, kan man sige, hvor man havde et arbejdsliv, der måske ikke gik så hurtigt, men måske var fysisk hårdere, til et arbejdsliv i dag, som er meget hurtigere og måske psykisk hårdere i virkeligheden. Hvert år er der ca. 20.000 anmeldelser til Arbejdsskadestyrelsen og Arbejdstilsynet om sygdom på grund af arbejde. Og de sygemeldte giver særligt tre begrundelser. 41% angiver, at det skyldes påvirkninger af muskler og skelet. 29% siger, at det skyldes psykosociale påvirkninger i arbejdet, såsom problemer med chefen, kolleger og mobning. 16% angiver, at sygdommen skyldes andre fysiske arbejdsmiljøpåvirkninger, som f.eks. støj, lys og vibrationer. I forhold til stress, så er der flere og flere, der er blevet stresset gennem de sidste 30-40 år. Tempoet stiger, kravene stiger. Vi har også mere i privatlivet, vi har at se til. Vi har flere forpligtelser, end man havde tidligere. Vi sover lidt mindre, end man gjorde tidligere osv. Så der er mange ting, der bærer i den retning. Tiden bærer også i retning af, at vi bliver ældre, og mange af os har udsigt til at blive meget længere tid på arbejdsmarkedet. Men det er ikke lige nemt for alle. Hvis vi kigger ind i statistikkerne i forhold til, hvem er det, der i størst udstrækning rammes af arbejdsrelaterede sygdomme eller problemstillinger, så er det oftest nogen med en kort eller ingen uddannelse. Hvorimod dem med lang uddannelse, jamen de har bare en bedre mulighed for egentlig og måske også at påvirke deres arbejdsdag. De er også i jobs, hvor det ikke er så hårdt fysisk måske, og man bliver ikke slidt ned i samme grad. Undersøgelser viser, at ansatte inden for brancher som anlægsarbejde, rengøring og slagteri selv vurderer, at de har et dårligere helbred end gennemsnitsbefolkningen. Omvendt vurderer ansatte inden for f.eks. IT og telekommunikation, forskning og læger, at de har et bedre helbred end gennemsnittet. Der er nogle brancher, som har nogle gode vilkår for at lave nogle sunde arbejdsrammer. Det er for eksempel nogle af de brancher, der er i vækst, hvor der er penge nok, og der er folk med lange uddannelser, som også har måske et masse af overskud i deres hverdag og i deres økonomi, sådan så at de både selv tager hånd om noget i deres fritidsliv og køber sig til de ydelser, de har brug for, og at arbejdspladsen tilbyder alle mulige lækre faciliteter. Netop derfor er det ifølge dommerne vigtigt at finde kandidater, som er i stand til at få et sundt arbejdsliv, selvom det ikke altid er lige nemt, kort sagt, mønsterbrydere. Vi har helt klart kigget efter nogen, som er i nogle brancher, som er på en eller anden måde belastet. Fordi det er jo der, vi kan få den største gevinst, hvis det er, at vi får dem til at få et godt arbejdsliv. Så tager jeg altså også Lene. Og så cykler du bare derudad. Lene Drøse er 24 år. Hun arbejder som ergoterapeut på Gråsten Daghjem, tæt på Sønderborg. Sådan det. Jeg kan rigtig godt lide, at der er noget socialt samvær. Og jeg kan rigtig godt lide, at vi også har noget fysisk aktivitet. At vi kommer lidt udenfor. Og så er jeg helt vild med alle vores borgere. Lene gør ifølge sin ansøgning en forskel for sine kolleger. Hun underviser dem i gode arbejdsstillinger og fysiske aktiviteter, der kan forebygge problemer med ryg og skulder. Den er meget vakkelvogn. Og hele det her omsorgsarbejde, hvordan hun egentlig hjælper sine kolleger til også at få et sundt arbejdsliv, det synes jeg er prisværdigt, absolut. Du kan mærke, at det giver mening for hende. Ja, det giver så mening, og hun får frisk luft, og hun oplever virkelig opbakning, og det er hendes første job. Det er jo fantastisk. Tænk at have sit første job på sådan en måde. Ja. Men vinderen, det er altså Anne dernede i hjørnet. Ja. Vaskeriansat Anne er... Anne Kølle er 28 år gammel. Hun er ansat på et vaskeri, der hedder Midtvask Service, der ligger i Skejby ved Aarhus. Vi har et godt sammenhold og støtter meget op om hinanden. Er der for hinanden. Anne har fået støtte fra sin arbejdsplads, som ifølge hendes ansøgning har hjulpet hende med at få kurser til at overkomme sin ordblindhed. Hun har været ordblind og har kunnet tage kursus i arbejdsregi, som har givet hende noget selvtillid og nogle muligheder for at udføre sit arbejde med større arbejdsglæde og måske også endnu bedre, end hun kunne før.
Hun har simpelthen et godt arbejdsliv hele vejen rundt, og det er, selvom hun er midt i sin livs sværeste periode med små børn, der skal hænge sammen med et arbejde. Det er rigtig godt. Men jeg er helt sikker på, at det er en af mine kandidater, der kommer til at vinde, så jeg har faktisk købt trøstepræmier til de to andre dommer. Vi skal ikke have det nu, vel? Det er allerede en lille psykologisk spillegang her. Jeg mærker det. Jeg mærker konkurrencen. Konkurrencen er i fuld gang. Dommerne skal kåre, hvem af deltagerne, der har det sundeste arbejdsliv. Men hvad med dommerne selv? Hvordan sørger de for at få et sundt arbejdsliv? Som forebyggelseschef for Falck Healthcare tilbringer Regitze Sigård det meste af dagen på sit kontor. Så det er det, jeg kæmper lidt med hver eneste dag. Hvordan er det, jeg får mere bevægelse og mere frisk luft ind i min arbejdsdag? Det gør hun blandt andet ved at holde mange møder gående, og ved at lave elastikøvelser og stå på vippebræt, når hun skriver på computeren. Og det er det, jeg prøver også at smitte af i forhold til dem, jeg møder. Og så sige, men det behøver ikke at være de store, voldsomme programmer. Nogle gange er det jo de små dagligdags ting, man kan gøre, som faktisk kan gøre en stor forskel. Og så elsker jeg jo bare mit arbejde. Jeg arbejder med det, jeg brænder for, så kan man jo ikke andet. Det er mængden af arbejde, der udfordrer Ebbe Lavendt, som driver sin egen psykologpraksis og netop lige er blevet far. Jeg arbejder også simpelthen så mange timer, at det nogle gange kan gå ud over, at jeg ikke når at dyrke sport eller et eller andet. Eller se familien lige så meget, som jeg gerne vil ses. Så det er simpelthen antallet af timer. Og det er han nu i gang med at finde en løsning på. To ting, jeg har forsøgt at gøre. Det ene er at prøve at lave en lang liste over alle de ting, som jeg bruger tid på, som jeg måske kan spare noget tid på. Og den anden ting, det er at overveje, om jeg i den periode, hvor min datter er lille, overhovedet skal være fuldtid selvstændig. I skulle gerne få nogle af de her værktøjer ind under huden. Og så har Ebbe et trick til at bevare det mentale overskud midt i den travle hverdag. Jeg har faktisk to madrasser inde på mit kontor, så jeg kan tage en lur i løbet af eftermiddagen. Fordi der er forskning, der viser, at det, der kendetegner dem, der klarer sig virkelig godt, er faktisk, at de tager en lur ud på eftermiddagen, når de er ved at køre træt i hovedet osv. Så jeg prøver meget at indrette mit job på en sund og hensigtsmæssig måde. Marie Birk Jørgensen møder en helt tredje udfordring som forsker. Det er et miljø, hvor man har spidse albuer. Der er høj konkurrence. Mange, der er resultatorienterede. Det forsøger hun at bløde op på ved blandt andet at holde fast kaffemøder hver dag med sine kolleger. Hvor vi også taler med hinanden både om arbejdsmæssige ting, men også andre ting. Så vi ser hinanden som hele mennesker. Og så vi lærer at holde af hinanden alle sammen. Sådan så, at man ikke kommer til at køre nogen over, fordi at man når sit mål hurtigere på den måde. Dommerne skal nu lære deres favoritter lidt bedre at kende. Og jeg var interesseret i jeres sundhedsprojekt, og vise jer, hvordan et sundt liv er, arbejdsliv er i Frederikshavn. Jeg kan gerne nominere min arbejdsplads, da jeg synes, at det er den bedste arbejdsplads. Vi er rigtig gode til at samarbejde, og rigtig gode til at snakke sammen om tingene, og man står aldrig alene om noget. Det er altså de her fem kandidater, I er blevet enige om, og nu skal I jo altså skære de her fem ned til tre, som så skal dyste om titlen. Det skal I nemlig. Der ligger fem personer der. I begyndelsen er der stor uenighed blandt dommerne. Især omkring Ebbes favorit, anlægsmedarbejderen Morten Bollerup. Jamen, jeg synes, modsat dig, Ebbe, så synes jeg faktisk, at Morten står lidt alene på sin arbejdsplads. Morten har jeg heller ikke med. Men han beskriver ligesom en følelse, synes jeg. Altså, han hører, vi vil gerne høre om sundt arbejdsliv. Han sidder i Frederikshavn og siger, hey, sundt arbejdsliv, det er mig. Det er vel en god prædiktor. Det er vel sådan et godt tegn på, at så er der noget sundhed i ens job, hvis man føler det. Ja, og det synes jeg jo sådan set, at alle kandidaterne har været rigtig gode til at fortælle om, hvorfor de synes, at deres arbejdsliv er det sundeste. Men jeg mangler lidt hans, man kan sige, beskrivelse af, hvordan det gør sig gældende, når han er på arbejde. Lidt anderledes ser det ud omkring Regitzes favorit Jesper Wilhelmsen. Sundt arbejdsliv er også, at man har nogle gode kollegaer og godt samarbejde. Ja, jeg synes jo, at Jesper han gør det jo simpelthen så fantastisk. Han har jo et knaldhamrende hårdt arbejde, og vi ved jo, det er i forhold til mænds sundhed, at når man bliver nedslidt, så skal man jo gøre noget ekstra. Og det synes jeg, at han fortalte så fint, hvordan de hjælper hinanden til at gøre det der ekstra. Du sidder og tænker rigtig grundigt, kan jeg se. Og det er jo, hvad skal vi sige, arbejdsmarkedets svar på Remy, ikke? Så nu må du hugge til, at skære igennem. Jeg skal prøve. Jo, Jesper, jeg synes, han står meget klart frem. Blandt andet, fordi han fremhæver
nogle elementer, som tyder på, at der er meget høj grad af tillid på arbejdspladsen, både mellem kollegerne og mellem ham og ledelsen. En generelt flad struktur, som også tillader ret stor indflydelse blandt medarbejderne. En anden kandidat, som både Ebbe og Regitze har som favorit, er hotelmanageren Gitte Petersen. Skal det ikke have så travlt på arbejde, at du ikke føler, at du når det, du skal have nået på din arbejdsdag, så man vil i bund og grund enten for lidt ansatte eller for dårligt struktureret. Jeg synes, at Gitte repræsenterer også et erhverv, som er virkelig også, kan man sige, udsat for utrolig mange forandringer hele tiden. Altså, de skal virkelig være op på dupperne hver eneste dag. De møder og konfronterer alle mulige. Hotelbranchen, ikke? Det synes jeg på mig, jeg gør hende absolut til en kandidat. Men skal jeg tage dem op? Tør vi det? Og sige, nu har vi valgt. Ja. I er enige? Det var det. I er blevet enige om Gitte og Jesper. Altså Jesper. Okay. Og Gitte. Og Gitte, I er også enige om. Yes. Så nu har vi altså Jesper og Gitte. De to er også enige. Ja, hvis Anne kommer med. Mens dommerne nærmer sig en beslutning, får vi lige deres tre bedste råd til, hvordan vi hver især får et sundere arbejdsliv. Det første råd er, tænk optimistisk, se muligheder frem for begrænsninger, og værdsæt de gode ting på din arbejdsplads. At være glad for det, man gør. Prøv at fokusere på alt det, der fungerer for en. Det, som styrker en i det arbejdsliv, man har. Det, som bibringer en glæden og engagementet ved at gå på arbejde. Det andet råd lyder, tænk sammen, indfør sunde tiltag og rutiner sammen med ledelsen og kolleger. Det fede ved at fokusere på sundhed er, at sundhed faktisk virker som en buffer imod stress. Kan både være med til at forebygge stress, men også gøre, at vi kan klare større belastninger. Og som nummer tre, tænk langsigtet. Organiser dit arbejde, så kroppen bruges så skånsomt som muligt, og husk at holde pauser. Arbejdslivet skal jo både fungere nu og her, altså når man kommer ud og er ny på arbejdsmarkedet, og det hele er spændende og nyt, men det skal jo også fungere i det lange løb. Så et sundt arbejdsliv er vel først sundt, når det fungerer i det lange løb. Det er blevet tid til at fortælle deltagerne, at de er gået videre i konkurrencen. Du er blevet udvalgt som en af de tre, der skal være med i konkurrencen. Hold da op. Det er vildt. Det havde jeg ikke regnet med. Men tillykke med det. Tak. Den sidste af de tre deltagere blev altså vaskeriansatte Anne Køhle. Hun er den eneste, der får skildret, at sundhedsfremme og sundhed også handler om sådan nogle grundlæggende færdigheder, som for eksempel det at kunne læse og skrive. Anne, hun har fået tilbudt ordblindekursus af sin arbejdsplads. Det har hjulpet mig rigtig meget, og plus at, ja, så kan jeg også, hvis mine piger er ordblinde, altså have styr på det. Og det synes jeg viser både, at ledelsen faktisk tager hånd om medarbejderne, men også at man har øje for, at det er det hele menneske, der gør, at man har et sundt arbejdsliv. Det er jo indeni, altså det skal jo også være sundt. Ja. For at vurdere hver enkelt finalist og finde en vinder, så skal dommerne nu på besøg hos de tre kandidater. Her vil Ebbe Lavendt teste deltagernes psykiske arbejdsmiljø. Kan du fortælle mig et eksempel på, hvad du selv har taget initiativ til for at gøre dit arbejdsliv sundt? Regitze Sigaard vil teste deltagernes sociale arbejdsmiljø. Så det er med at holde øje med hinanden? Ja, lige præcis. Men kan det ikke være svært? Og Marie Birk Jørgensen vil måle, hvordan deltagerne bevæger sig i løbet af deres arbejdsdag. Og jeg kan ikke rigtig se nogen sådan pauser. Mange mennesker kommer til at tænke over deres arbejde på en anden måde, når de pludselig ser, hvad de egentlig gør sort på hvidt. Det sker alt sammen i næste uge i Sundhedsmagasinet. Så vil jeg gerne tilbage sige god tur. Tak. Det er spændende at se, hvad I så siger, når I kommer ud på deres arbejdspladser. Det bliver rigtig spændende. Glæder os. Jesper og Gitte, I får besøg lige om lidt. Det gør jeg også.